sæt af vores dygtige keyboardspiller, mine damer og herrer. Oberst Martin Bailey! Jeg synes, den her plads på scenen, den klæder Steffen rigtig godt. Det her går frem, når han skal spille en rigtig dejlig solo. Og skal vi ikke give ham en rigtig stor hånd for det? Roland Steffen Kvist! Her over på min højre fløj, på jeres venstre, der har vi en meget speciel mand. Vi kalder ham onkel. Han er ikke onkel til nogen af os, men han er sådan lidt onkelagtig. På alle mulige måder giver ham en stor, langvarig, årelang arbejde i mine damer og herrer. Onkel Staley her er min legekammerat. Det er manden bag rigtig mange af vores sange, og han er derfor også vores kapelmester, og i gang med er han også vores bassist. Mine damer og herrer, Claus Kjærgaard! Tusind tak. Hvem har vi stående her midt på scenen? Rie, der står ved den sjæl, de vil se din røv. Værsgo! Kan vi få en mega stor hånd til danser med regnstabelagtige sangerinde? Kvinden, der har reddet danser med drenge op ad regnesten. Ikke 2, ikke 3, ikke 4, men masser af gange. En stor hånd til